Hej. I dag skal vi teste en pedal fra det danske firma T-Rex Engineering. Comp Nova er en dynamic kompressor, som der står på æsken. Lad os lige prøve at åbne den en gang. Æsken er grøn, og det er pedalen også. Den er enkelformet med en kompressor, en attack og en level-knap og en switch til bypass eller on-switch. Og så har vi input, output og strømforsyning og batteri. Den er enkelt opbygget med compression, så du kan styre der, og du kan styre attack og level. Lad os gå i gang med at teste. Først indstiller jeg input-signalen lidt mere. Det skal jo helst ikke overstyre. Så skruer vi lidt op for compression. Slår en tegn akkord. Og ser hvordan compression kan få den til at sustain i evigheder. Det er ganske små justeringer, der skal til. Input.
Her kan vi høre, hvordan tonen bliver ved med at hænge, efter den er blevet anslået. Strengen bliver ved med at klinge, efter den er blevet anslået.